Niklas, du skal begynde at overtage kroen Høje Kro efter din mor, og I har reception på torsdag. Hvorfor vil du gerne overtage kroen? Jamen, det har jeg sådan set altid vel, og jeg er blevet spurgt mange gange, og jeg er født og opvokset i det, og har altid haft lyst til at overtage. Og jamen, kører min mors værk videre, og igen, det er jo en dejlig kro, og glæder mig til at køre hendes spor videre i hvert fald. Det bliver spændende. Og Vini, du bliver her jo. Det er jo ikke sådan, at du forsvinder på fredag. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er her i mange år endnu. Så minimum 10 år endnu. Det er glidende overgang på 10 det år. Det. Ja. Men I markerer det med stor fest. Det gør vi. Vi holder en lille fest, eller en stor fest, ja, på torsdag. Fra kl. 2 til 5, så alle er velkommen.